Hej, i dag skal vi lave en lille unboxing, bare sådan lidt for sjov, af ja, en Minecraft sådan lampe, hvad, jeg ved ikke hvad det hedder, light up torch, sådan en, ja, der lyser. Det er lidt bare, men ja, det er sjovt, så jeg henter den lige. Så er den hentet. Jeg har faktisk haft den åben, hvis I kan se, ja, fordi at, jeg lige skulle se, ja, hvordan den lampe virkede, altså. Jeg har ikke prøvet den nu, men jeg skulle se, hvor kvaliteten er og sådan noget. Jeg kommer nok ikke til at kunne se mit hoved så meget i den her video, men ja, lad os bare få den åbnet. For at beskytte. Her er den så. Så ser den sådan. Vælg lige. Nå, den er sådan. Jeg så også tidligere, tidligere lavet opdød. Men da jeg åbnede den, så var der sådan en lille. Nå, der er den. I kan se, vi bruger den lige sådan. Men, ja. Her er den så. Og det er sådan, der kan lyse, når man har fået batterier i. Man kan jo den her knap. Ja. Men den var ret smukt. Jeg tror bare lige, at vi ses, når jeg har fået nogle batterier i. Så batterierne sat i. Så lad os prøve at komme et mørkt sted. Siger. Nu kan I ikke se mig, men den er blevet tændt. Den lyser rigtig meget. Men jeg prøver lige til ugen for at se, hvordan den lyser der. Det får I også lige at se. Så, ja. Vi ses derude. Ja, så er vi ude. Udenfor. Jeg tager lige ud på vejen, så jeg kan løbe lidt rundt. Ja, vi er ude på vejen. Det regner, men jeg skynder mig lige at løbe lidt rundt. Wallah! Wallah! Ja, jeg har en lygte. Wallah! Ja, jeg siger det til dig. Wallah, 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 wallah! Kan du sige det? Wallah. Habibi, ja. Vi, ja. Vi laver en masse pis. Wallah, den lyser ikke rigtig sådan. Den lyser lidt grønt. Men okay, vi løber dernede af. Wallah! Wallah! Fuck, mand. Fredag aften. Og pisse mørkt. Wallah. Wallah, wallah. Wallah. Okay, jeg smutter tilbage nu. Wallah, wallah. Wallah. Ses næste gang. Så er vi sgu tilbage. Ja, vi er. Nå, men synes jeg, at vi kan bruge giv den lille bedre like. Og læg nogle comments, hvad man kunne være bedre næste gang. Ui. Ja. Credit, og hvis I synes, det var lort, så skriv det. Ja. Bare gerne have nogle kommentarer. Men ja. Vi ses næste gang.